Hej alle sammen og velkommen til solrige London. Jeg har fået et kamerahold mere med mig, som I kan se. Lead by a goal to nil. Here he comes. Men jeg har jo set dig rigtig mange gange stå ude i Ride to Dream Park og øve dig på de der frispark. Hvordan er det for dig at se den gå ind i dag? Jamen det er helt fantastisk, fordi det er noget, jeg har trænet i rigtig mange år. Og ja, jeg viser nogle spark både fra venstre og fra højre side. Venstre og højre er rigtig vigtigt i min træning. Det synes jeg er vigtigt, og det synes jeg, I skal give jer selv tid til at træne begge sider. 22 grader i dag, så det kan ikke blive meget bedre. Men det første, det er, at jeg finder det højeste sted i græsset og ligesom placerer bolden på det højeste sted, så jeg kan komme ordentligt under den, så jeg kan få det her topspin. Så er det altså at få det her bordtennis topspin, så ramme den så langt ned som muligt og gå op igennem bolden, så du får det her topspin, som jeg gerne vil have for at få den til at dykke. Som er det mest optimale frispark, du kan lave, fordi den kommer med den her fart, og den kommer oppefra. Det næste, jeg så gør, det er, at jeg går faktisk lige tilbage. Jeg tager ikke noget med skridt eller noget, har jeg aldrig gjort, men jeg bedømmer bare, hvad for en afstand, der er bedst. Det kan variere lidt, alt efter hvor langt ude man sparker, så har jeg måske behov for lidt længere skridt, eller lidt længere hen til bolden. Og ellers så stiller jeg mig bagved først, for ligesom at tjekke vinklen, hvor jeg gerne vil sparke, og så stiller jeg mig ud til siden, for at få mere kraft i, fordi man skal have svunget benet helt igennem, og så har jeg det her tilløb til bolden, som er op på tæerne. Specielt det sidste to step hen til bolden er helt op på tæerne. Så jeg kan have den her eksplosivitet, og jeg ligesom kan låse min fod 100% inde i sparket. Jeg synes bare, vi skal komme i gang med at træne lidt. Lad os se, om jeg kan sætte den i første forsøg. Jeg tror lige, jeg skal være varm først, men lad os se, om det ikke går. Jeg har sat, jeg ved ikke, om I kan se det, men der er et GoPro-kamera derinde. Den skal jeg prøve at se, om jeg kan ramme. Skal jeg lige huske at gøre, som vi har aftalt. Tilbage. Kigge. Bedømme afstanden. Tag en dyb indånding. Fokusere. Lad os se, om jeg kan gøre det i første forsøg. Fell down. The GoPro. Jeg kan godt se, at jeg lige skal være varm. Der skal lige lidt mere power i benene. Så sætter vi lige op den der. Og det jeg altså prøver på, når jeg sparker, det er at få den hen over muren. Og jeg sigter faktisk mere hen over muren, end jeg sigter på målet, vil jeg sige. Jeg er ikke så bange for at ramme muren, fordi jeg ved, at jeg kan få den så højt op, og den nok skal komme ned igen. Jeg er i hvert fald ikke bange for at skyde over, kan jeg sige. Men det er tit i kamp, hvor man bedømmer lidt forkert, hvor man er lidt bange for, at målmanden skal tage den, og man skal sparke ekstra hårdt. Det er der, man skal virkelig fokusere på, ikke at sparke for hårdt, fordi så er det tit, den ikke når at komme ned igen. Specielt når man laver det her dykspark. Og det er det, jeg har lavet på mine to første spark her, kan man sige. Sparke lidt for hårdt og ikke rigtig kunne fokusere på det rigtige. Men mange gange så behøver du faktisk ikke at have den nødvendige kraft til ligesom at den går ind. Faktisk at begynde at træne med, så at have en mur ved siden af muren, vores egen mur, som målmanden ikke kan se, så behøver man faktisk heller ikke at sparke lige så hårdt. Når du står og træner med en mur og en målmand, så kan du tit godt komme til at sparke lidt for hårdt, og så træner du faktisk forkert. Så jeg vil sige, hvis man kan, så træne med en mur og en målmand, som ikke kan se, har jeg ikke til rådighed i dag, men det vil jeg sige, det er den bedste måde at gøre det på. Den der er meget god. Det er også okay, ja. Jeg synes stadig ikke, at den dykker helt nok. Jeg ved godt, at den kommer hårdt ind, og der er nok ikke nogen målmand, der tager den der i hvert fald. Men jeg vil gerne have lidt mere dyk. I kan se det der sidespind, der er på, og det er fordi, at jeg drejer foden lidt for meget i selve kontakten på bolden. Og det vil jeg gerne helst undgå, fordi den er faktisk lige ved at spinde ved siden af, så har jeg ikke 100% kontrol over det. Så det vil jeg prøve at ændre lidt. Bare skide irriterende med den her mikrofon her. Jeg plejer aldrig at ramme muren så meget, som jeg gør i dag. Jeg skal lige fokusere ordentligt. Som jeg måske kan se, så sparker jeg lidt for meget i jorden. Det er faktisk noget, jeg har lært, jo mere jeg har trænet, og jo flere stadions og flere baner, jeg har spillet på, så er det faktisk meget forskelligt,
hvordan ens kontakt bliver, når man tænker på, at banerne er anderledes. Og hvis den er tør forhold til, den er våd, og hvis den er hård forhold til, den er blød, så sætter du foden ned. Og det kan jo så variere, om du trykker helt ned, eller om du står fast, eller om du glider. Og også både sparkebenet. Fordi jeg ved så langt under bolden, så hvis den er våd, så kan man ligesom godt sparke igennem græsset. Men hvis den er tør som her, så sidder man lidt fast, og det kan jo, det er jo millimeter, der ændrer om den rører ind, eller om den får det her topspin eller ej. Det kan også godt variere, og det vil jeg sige, træn på forskellige baner, og ligesom finde ud af, hvordan man skal sparke på forskellige baner. Får vi lidt mere luft på i hvert fald. Den dykker altså stadig ikke helt nok, og det gerne en rigtig clean en, hvor den går op og ned. Og lidt bedre. Den er god, den der. Måske kan se på det her kamera, drejer den altså stadig lidt for meget i luften, den her vej. Den sidder måske godt, og den må måske gå ind i en kamp, men det jeg træner, det er, at jeg gerne vil have den op og ned så hurtigt som muligt. Og ja, som jeg sagde før, få den højt nok over muren. De her mænd er måske 1,80, men i kampene kan de godt være 1,90 til 2 meter. Det er altså at træne og få den højt nok op, men også at få den ned igen. Og det gør det også endnu sværere for målmanden ligesom at redde en bold, som kommer heroppe fra, i stedet for at den kommer herfra. Skal vi gå til de andre side? Okay. Jeg synes, vi har taget nok fra den her side, så vi går over modsat og prøver at se, om vi også kan få nogle mål der. Okay, nu er vi så flyttet alle kameraerne over modsat her. Skal jeg så prøve at se, om jeg kan ramme nu her. If you come closer to me. Der, hvor jeg rammer den på foden, det har jeg tit fået af spørgsmål, hvor jeg rammer den. Til store tås knogle, så er det meget omkring det her sted. Jeg rammer den. Ja. Og det glemte jeg lige at sige her før, men jeg har altså sat keglen her, talt meter ind. Skulle sparke herfra i en kamp, hvis dommeren tæller 9 meter. Men der er altså 8 meter herhen til, for ligesom at komme endnu tættere på muren, for at få den hurtigere op og hurtigere ned. Og det er noget, jeg har gjort i rigtig mange år, ligesom at sparke tættere på. Den kan være højere i en kamp, men også dommeren, han laver de her små skridt i kampene, så tit så er det 8 meters afstand, man sparker fra. That should have been with the GoPro there. Okay, næsten se, hvor meget den dykker der, at den når helt ned og rammer stolpen helt dernede. Men den skal jo ind for kassen, ellers er der ikke mål. Jeg kommer til at korte lyden fra, og så tage nogle spark. Ellers så bliver det ikke helt optimalt. Man løber ikke rundt med sådan en her klods her på i bukserne, når man spiller kamp. Og var den. Hvad slutter vi af med? Det var så træningen for i dag. Jeg håber, I kunne lide videoen.